Rio de Janeiro, jeg troede, det var livligt, ikke? Men Buenos Aires her i Argentina, wow. Der sker noget hver eneste minut her. I Argentina på deres gader her på her. Og det er rigtig meget anderledes i forhold til Rio. Fordi at jeg føler mig meget mere sikker. And we have these guys, can you see? Yeah! Og de viser også vejen, de er så søde. Så allerede nu kan jeg mærke en kæmpe forskel. Argentina! At spise et lækker måltid. Vi har hørt, at det her det er en af de bedste restauranter, hvor man kan få noget lækker kød. Og vi har også skrevet til dem, om de kan fikse noget halal-kød til os. Så her er vi. Og jeg ved ikke rigtig, hvad den der restaurant hedder, man, fordi den har sådan en meget speciel, hvad hedder det, men jeg kan lige filme det, 2 sekunder. Og jeg kan også godt se, at de her mennesker herover, det er ikke normale mennesker, men det er lidt overpris her, ikke? Men nogle rige mennesker, der er her. Hi. This one. This one. Yes. Thank you. Så går vi bare rundt her. Midt på deres strøget. Jeg har lige købt en trøje. Argentina-trøje. Hallo Joker! Vanvittigt. Jeg vil sige til jer, der har familie, så er Argentina nightlife, det er lige noget for jer. Hvis I gerne vil prøve noget anderledes, så skal I komme herover.